Tak, formand. Putins angreb på Ukraine udfordrer os alle, kræver fælles svar og kræver solidaritet mellem medlemslandene. Og det groteske er jo, at vi europæere dybest set har sponseret opbygningen af Putins krigsmaskine gennem årtier ved at købe hans gas. Det skal slutte, og det skal slutte nu. Og derfor var i går en god dag, og jeg vil gerne kvittere for de fine forslag, der blev lagt på bordet i går, der alle sammen peger entydigt i den rigtige retning, nemlig at vi gør os fri af Putins gas. Det kan kun gå for langsomt. Det kræver højere tempo, det kræver mere grøn strøm til havet, til havs, og det kræver mere grøn strøm på land og på sol. Og så er vi tilbage ved udgangspunktet, nemlig spørgsmålet om tilladelser. Og derfor var det utroligt glædeligt og er glædeligt, at vi nu for alvor kan arbejde på at bringe de tidsfrister ned, der gør, at vi kan producere al den grønne strøm, der gør, at vi kan blive reelt uafhængige. Nu skal der leveres. Det stiller store krav til os alle, os her i huset. Tak.